Laserrengøring er en avanceret teknologi, der tilbyder præcision, effektivitet og miljøvenlighed, hvilket gør den ideel til rengøring af ventilationsanlæg. Laserrengøring bruger højintensive laserstråler til at fjerne snavs, støv, fedt, bakterier og andre forureninger fra ventilationsanlæg. Processen er utrolig præcis, hvilket betyder, at vi kan fjerne forureninger uden at skade ventilationsanlægget. Dette sikrer, at ventilationsanlægget fungerer optimalt og forlænger dets levetid. En af de største fordele ved laserrengøring er dens miljøvenlighed. Traditionelle metoder involverer ofte skrappe kemikalier, men laserrengøring producerer ingen skadelige affaldsstoffer eller biprodukter. Det er en bæredygtig løsning, der hjælper med at bevare miljøet. Laserrengøring minimerer genereringen af farligt affald, da det virker ved at bruge fokuserede laserstråler til at fjerne uønsket materiale fra overflader uden behov for skadelige kemikalier. Dette fører til et renere og sikrere miljø. Laserrengøring er kendt for sin præcision og evnen til selektivt at fjerne forurenende stoffer uden at beskadige underlaget. Denne ikke-slibende tilgang sikrer ikke kun integriteten af det materiale, der renses, men kan også forlænge dets levetid. Ved at bevare ressourcer og reducere behovet for nye materialer, understøtter laserrengøring bæredygtighed og ressourcebevarelse. Så hvis du leder efter en effektiv, præcis og miljøvenlig måde at rengøre dine ventilationsanlæg på, så kontakt os hos Rosie Laser. Vi er her for at hjælpe dig med at holde dine anlæg sunde, rene og bakteriefri. Tak fordi du kiggede med, og vi ser frem til at høre fra dig